Mit navn er Tina Seiling. Jeg arbejder i folkeskolen som dansklærer og læsevejleder. Sideløbende med mit arbejde har jeg lavet forlaget Pamphilius, hvis fornemste opgave er at udvikle materialer, som favner alle elever og imødekommer lærernes skolehverdag. Med denne film vil jeg fortælle om et differentieret læse- og skrivemateriale til indskolingen. Materialet består af 2 forløb, som tager udgangspunkt i eventyrene om alfabørnene Pelle Pamphilius og Molly Morgenfrue. Begge forløb kan tilpasses, så de kan vare fra 8 uger til et halvt år. Pelle Pamphilius og Molly Morgenfrues store eventyr til 1. og 2. klasse bygger på et eventyr på 20 kapitler. En dag forsvinder alfeprinsessen og overalfens søn. Pelle og Molly rejser til både Liljehavet, den hedelede solørken, Dunkelskoven, Snedalen og ikke mindst Kaktusbjergene i håb om at redde deres 2 venner. Pelle Pamphilius og Molly Morgenfrue rejsen til landet mod øst til 2. og 3. klasse bygger på et eventyr på 15 kapitler. Da alfedronningen falder i en dyb søvn og hemmelighedernes bog forsvinder, må Pelle og Molly rejse til landet mod øst, hvor den onde Krak og heksen Matuska hersker. Til begge materialer er skrevet en almindelig lærervejledning, samt arbejdsark, som detaljeret fortæller, hvordan man systematisk kan arbejde sig frem gennem materialet. Der står skrevet, hvad man kan have fokus på før læsning af kapitlet, under læsning og efter læsning af kapitlet. Der er spørgsmål til litterær samtale, diktater, skriveopgaver med mere. Disse arbejdsark kan være medvirkende til, at forberedelsestiden nedsættes betragteligt. Til hvert kapitel er der udarbejdet 6 differentierede læsetekster, så alle elever kan deltage på hver deres niveau. Elevteksterne har alle samme indhold, men forskellig sværhedsgrad. En elev kan f.eks. begynde med tekst 2 om mandagen, og gennem ugen arbejde sig videre gennem tekst 3 og muligvis 4, og mærke, at der sker en udvikling i læsningen. Det er yderst motiverende for eleverne at opleve denne fremgang, og heller ikke så værst for læreren. Til Pelle 1 er der desuden udarbejdet alfaopgaver, som træner forskellige danskfaglige områder. Der er et skuespil og 4 sange med noder og indspillet i 3 versioner, så alle lærere uanset musikalsk baggrund kan gennemføre sangene med sin klasse. Foruden alfaopgaver til Pelle 2 er der udarbejdet 5 genrepædagogiske forløb. De omhandler den personligt berettende tekst, den instruerende tekst, den narrative tekst, den informerende beskrivelse samt den argumenterende tekst. Alle 15 kapitler er lavet som e-bøger til brug på iPad med første kapitel indtalt. Foruden Pelle og Molly-materialet har jeg sammen med norske Anne Borgersen været med til at udvikle læsepaletten 1 og 2, udgivet på Alivia. Vi har også lavet det danske Øfærd og det norske Øyhobing, som er et litteraturformidlingsoplæg, der lægger vægt på læseforståelsesstrategier og læselyst. I 2013 blev Julie Lyng Jarkilde en del af forlaget Pamphilius, og sammen med IT-firmaet ByteLab har vi udviklet appen Skrivetavlen. Vi udgav i foråret 2014 mit første læsesæt til børnehaveklassen. Materialet består af en læsebog, et syntesespil og en vejledning. Yderligere information om materialerne findes på disse adresser. Tak fordi du tog dig tid til at lytte.